Hvis man har mange data, man gerne vil have med i en rapport, kan man øge overblikket ved at visualisere dem med et søjlediagram. Til et søjlediagram skal vi bruge værdierne, vi vil vise, og de tilhørende navne til værdierne. Så vi trykker Ctrl ind og trækker her, så vi også markerer måleresultaternes navn. Så går vi op i Indsæt-menuen, vælger søjlediagram-muligheden og klikker på søjlediagram. Nu kan vi se i søjlediagrammet, at der står det samme tal flere steder her på y-aksen. Og det skyldes, at afrundingen nede i middelværdierne er lavet i henhold til reglerne for standardafvigelse. Men hvis vi gerne vil visualisere med lidt flere decimaler, skal vi bare ændre på antallet af viste decimaler. Så vi markerer vores tal, er i hjem-menuen, klikker på den her, der øger med 1 decimal. Man kan også have brug for at vise, hvilken standardafvigelse der er på de enkelte middelværdier. Og det gør vi med fejllinjer. Så vi klikker ind i vores diagram, klikker på plus, vælger fejllinjer. Og så vil vi gerne have de specifikke fejllinjer for vores måleusikkerhed. Så derfor trykker vi på den sorte pil og går ned og tager flere indstillinger. Hernede vælger vi den nederste menu, der hedder brugerdefineret, og klikker ind i den. Så sletter vi det, der står her, og markerer nede i spredningen. Og vi tager den næste her, og sletter, og klikker ned i spredningen, og trykker OK. Nu har vi fejllinjer på vores søjlediagram med spredningen, der hører til hver enkelt af middelværdierne. Vi vil gerne have en diagramtitel på, så vi klikker en gang i diagramtitlen, så sætter vi et limet-tegn ind, og lægger mærke til, at vi nu oppe i formellinjen har et limet-tegn. Hvis vi så klikker i vores titel på vores rådata og trykker Enter, så kommer titlen nu til at stå her dynamisk. Det vil sige, at hvis vi ændrer noget her, bestemmelse af nitrat i spildevand, så skifter det automatisk.